Nå. Den unge dame, der kommer ind nu, og hun var ude ved afsprængning i går 2 gange, så hun har øvet sig rigtig meget i det med afsprængninger. Men den ene af de afsprængninger fik bronze. Lille søster vandt jo guldmedalje i går. Må ikke, vi skal have en guldmedalje mere. Meget gerne med Vejlsby hjem. Her er det med Just Below, mine damer og herrer. Velkommen til hende, Anna Victoria Vejlsby.